Hvis man vælger at fiske med bombarder, så er det selvfølgelig enormt effektivt at fiske det langsomt. Det bruger jeg ikke så ofte. 90% af tiden, når jeg kommer ud på kysten, så fisker jeg det altid hurtigt, i hvert fald til at starte med. Når man fisker et bombarder hurtigt, så får man afsøgt meget vand i løbet af ingen tid. Og derved får man hurtigt afgjort, om der er nogle hugvillige fisk i området. Når jeg laver mit speedspin, det er meget, meget vigtigt, at der ikke er kluder i bombarder og flue. Så noget af det første, jeg gør, når jeg har kastet ud, det er simpelthen lige at jikke med stangen, så jeg kan mærke, at perlen den slår op i bunden af bombarderfladet. Man kan selvfølgelig godt fange fisk, hvis der er kluder, men sandsynligheden for, at du mister fisk, når du mister dit rig, den er stor, hvis både fletline og fluorokarbon er filtret sammen. Så når jeg laver mit speedspin, så kaster jeg ud, stopper altid kastet ved at sætte en flænger på spolen, så får jeg rettet linen, fluorokarbonlinen ud, slaglinen ud, og sikrer mig, at perlen og svivlen det er i bunden af bombardagen, og så får man ikke kluder. Så når jeg skal lave mit speedspin, så ruller jeg utrolig hurtigt op, og så nykker jeg 2 gange. Så sætter jeg ekstra fart på den, lige de 2 nyk. Så er det vigtigt, at når man har gjort det, så skal man selvfølgelig ned og fange løslinen igen, for det er ofte, at lige når man har jigget, så er der noget, der hugger. Så spænder op, jigger 2 gange, og så ind og fange linen igen. Så kan man lade den synke lidt, og så igen spænde op. Så kommer fluen simpelthen tordne nedefra. Så kommer den simpelthen tordne op mod overfladen. Og så når jeg jigger, så kan det være, at fluen nogle gange den lige slår lidt på overfladen. Og nogle gange så kan det være det, der trigger, at hugget er der. Og det har jeg også oplevet i store bølger. At fiskene, det tager simpelthen visuelt altså tager fluen, når den skøjter på overfladen i brændingen. Det er en teknik, der kræver lidt indøvelse, for lige at fange den løsline, man har, og få jiggene til at sidde der, uden at det kommer til at virke fjollet. Når jeg benytter speedspin, så bruger jeg rigtig ofte de rørfluer her, som jeg har monteret med en lille størrelse 14-trækrog, som hænger løs bag fluen. For ved sådan noget speedspin, som jeg siger, der har du af til noget løsline hængende. Og det er altså rart, når du fisker i store bølger, hvis du har noget løsline eller sådan, at selv de små hug, der har man en bedre chance med sådan en lille trækrog. Den sætter sig simpelthen.